da brugsen blev startet. Om den er sat, det ved jeg ikke. Men det var det. Der var så meget tilløb om at ansat nogle bruser. Og der var blandt andet bestyrelsen, de skulle finde et godt sted at være. Så fandt de en købmand hernede. Jeg tror nok, han hed Lumholm. Jeg ved det ikke bestemt. Og da den købmand opdagede, at der skete noget, så blev han noget mør, så han var til at handle med. Men det gik kniv lidt. Så siges der, at de fik fat i sådan nogle de her pæle. Og da han så de pæle blev, så tænkte han, så er der sikkert noget over stakken. Så han blev mør, så Lumholm han solgte sin forretning til Høb Brugsforeningen, og det skete åbenbart i den 17. februar 1917. Jeg husker så udmærket godt. Jeg husker så udmærket godt min forgænger og hans kone. Og jeg blev rigtig hjertelig velkommen. Men det drejede sig om med hende, det var, at jeg sørgede for, at haven blev holdt orden. Og den var jo stor. Og Gud ved at love, der var så stor, som den er. Men det er resultat, at 100 år efter det, der har de mulighed for at kan bygge det, som vi gør i dag. Det glæder en gammel uddeler sjæl meget. Og så kan man jo spørge, hvordan, når du er blevet så gammel, som du er, så Churchill, han blev også gammel. Så sagde nogle journalister, hvordan bærer du er med at blive så gammel? Så han, det skal jeg fortælle jer. Hvis man går og kan sidde ned, så skal man sidde ned. Og hvis man sidder ned og har mulighed for det, så skal man ligge ned. Så jeg blev så gammel, fordi jeg altid har handlet i Brugsen, og alle de her brugsvarer har aldrig kunnet tænke mig at købe andre steder end i Brugsen. Og så derfor er den brugs her, og derfor er brugsforeningsbevægelsen med KB, det er en af de gode gamle engrosforretninger, og det glæder mig i særdeleshed. Og held og lykke med Høb Brugs. Og vi skal lige have at leve med Høb Brugs og alle de gamle gutter, jeg kender, og bestyrelsen. De ligger leve. De ligger leve. Hurra! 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 Tak skal I have.